Hvad så allesammen, velkommen til Krausis FIFA, og velkommen tilbage til endnu en video på min kanal. Der har ikke været uploads faktisk hele ugen. Det er faktisk den første upload, jeg laver siden draftduellen i sidste uge. Hold kæft, nå, ja, basically, we back. Der er ikke så meget at sige. Det her, det er faktisk anden sidste episode hele tiden. Det her, det er den sidste draft, der bliver. Det er finalen, det er nu, hvor jeg skal prøve at se, om jeg kan gøre bare en lille smule ved vores, vores rigtig, rigtig, rigtig dårlige hold her. Lad os bare lige kigge bare lige på det første her. Altså, det ligner jo noget, der er løgn for helvede. Man er nok en af spillerne herude. Der er nok nogle af dem, jeg kommer til at bruge i de squad building challenges. Hvis det er, så går jeg bare tilbage og kigger på videoerne og sørger for, at jeg har alle spillerne, som forstår. Men ja, det her, det er sidste draft, jeg kommer til at lave, fordi så næste episode bliver så finalen, hvor mig og Opinji og jeg rent faktisk spiller mod hinanden med de hold, vi har bygget. Så ja, lad os håbe, at vi kan gøre bare en lille bit smule ved det. Problemet er bare, at det her, det er nok den sværeste challenge af dem alle sammen, der har været, man kan godt sige, at lavest rated er værre måske, men den her er ikke ligefrem lidt bedre. Den sidste, vi har tilbage her. Det er altså Blind Foot Draft Challenge. Og vi åbner den lige op en gang her. Det kan jeg ikke finde ud af. Det kan jeg godt. Nej, okay. Jo, der kommer den. Den kommer. Ja, den kommer her. Det er altså, hvis vi lige kan få den på skærmen, en Blind Foot Draft Challenge. Ja, yeah, I kan godt læse det. Super. Det er sidste draft, vi skal lave, så hvis jeg bruger min skraldespand, det kunne jeg der. Yes. Lad os egentlig bare komme i gang med draftet. Alright, så det vi kommer til at gøre, det er, at jeg kommer til at tage hatten på sådan her. Den har jeg ikke haft på i 100 år, hold da kæft. Kommer til at sætte den ned foran øjnene. Skubber lige mine briller ned, så den kan være der. Skubber ned foran øjnene her. Jeg kan ikke se noget som helst. Vi står på nu. Det vil sige, når jeg trykker, så går vi videre. Og så skal jeg altså vælge alting. Uden at kigge, hvad det er. Så jeg trykker ja. Der kommer en hel masse informationer frem, vi skal vælge her. Den måde, jeg kommer til at gøre det på, det er, at jeg kommer til bare at gøre sådan her, gå lidt op og ned og så videre, vælge en totalt tilfældig en. Og så når jeg så står på den, så tager jeg sådan ligesom hatten op, og så kigger jeg på, okay, hvad har jeg fået, og hvad kunne jeg have fået? Det tror jeg kunne være det lidt sjovere i hvert fald. Jeg ved, at Opinji også gjorde det sådan i sin episode med Blind Foot Draft, så det synes jeg er en lidt sjov måde at gøre det på i hvert fald. Så ja, igen, jeg går op og ned, jeg ved ikke, hvad jeg står på lige nu. Vi stopper her. Jeg trykker op, eller tager op her, og vi får 4-5-1. Og vi får den, oh my god, vi får den helt flade version af formationen. Wow, det er ikke ligefrem de fedeste valg, vi havde, men den her formation er bare ikke særlig god. Men okay, vi tager den, står op på jer, og vi går videre til kaptajnen. Står vi, ja, vi står her, går videre til kaptajnen. Går lidt til de forskellige sider her. Vi får Cavani som vores kaptajn. Okay, det var, wow, sick en skrald kaptajn. Okay, Cavani bliver vores kaptajn. Og lad os egentlig bare tage hele midtbanen med det samme. Starter med venstre midt her. Lad os se, hvad vi får. Og bare hele masse gange til højre her. Og går lige til venstre og stopper. Og vi får Son. Inform Son. Okay, I'll take it. Og stopper. Og vi finder på Fernandinho. Oh, ja. Yeah. Han passer faktisk godt med Premier League link med sådan. Okay, næste CM her. Og stop. Hov, nå, jeg kom. Jeg så ikke, hvad valg jeg havde. Jeg kom til at trykke kryds. Nå. Okay. Det bliver så forever et mysterie, hvem jeg kunne have valgt der. Selvom jeg faktisk kan gå tilbage på recording og kigge, hvad jeg fik, men ja, okay. Sidste centrale match er vi inde på. Skipper lidt til siden igen. Og vi ender på ham her. Thiago, som, altså, ja, grøn link med COVID. Okay, kunne være værre. Og så tager vi altså sidste midtbanespiller højere med den her. Hvad kommer der frem med spilleren? Går lidt til de forskellige sider. Og vi ender på ham her, som er, okay, de var alle sammen pænt skrald. Eller, altså, okay, cheeky gul link med Thiago. Ikke dårligt faktisk. Lad os bare fortsætte, så nu tager vi hele forsvarskæden med det samme. Tager en venstreback.
med det samme her. Trykker bare skip. Går til siden lidt. Går lidt til højre venstre, og vi ender på Tremolinas. Okay. Nova ind. Centerback med det samme. Det er vores ene. Centerback. Lad os se, hvad vi får. Går lidt til forskellige sider, og vi ender på ham her, som er Mark Bartra. Og stop. Wow. Okay, shit, nogle valg, vi havde der. Basalji. Movember kunne være syg at prøve, men Abdenour er faktisk rigtig godt, for han passer perfekt ind med La Liga-holdet, så okay. Og sidst, men ikke mindst, har vi vores højreback her for fuldenden forsvarskæden. Trækker hatten ned igen. Spillerne er fremme på skærmen. Går tre gange til højre. Jeg ved ikke, om det var tre gange, det tror jeg, det var. To gange til venstre. En gang til højre. Og så fucker vi det bare fuldstændig. Bum, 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 bum. Og vi ender på. Så, wow. Wow, der var faktisk kun én skraldspiller, vi kunne få der. Og det var ham, vi fik. Well, det var hele forsvarskæden. Sidst, men ikke mindst, har vi altså målmanden her. Skipper den en gang. Går bare til højre hele tiden. Og går til venstre en gang. Og vi ender på Lopez. Okay, der var ikke rigtig nogen specielt gode, vi kunne vælge der. Fair nok. Så er det altså bænken, vi skal ud i gang med nu. Jeg tænker, lad os lige prøve at se, hvad vi kan få af målmand først. Går ind på den her en gang. Skipper. Går lidt til siden. Bum, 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 bum. Og ender på ham her. Subasic. Okay. Det var skrald. Kom on, vi har ikke fået en skid ud på bænken til videre, vi kan bruge. Lad os se, om vi kan få noget lidt bedre her. Skal lidt til højre. Lidt til venstre. Og vi stopper her. Wow. What? Okay. Holy shit. Gareth mother fucking Bale. Get in my team. Holy shit. Se, det er noget, jeg kan lide at se. Det var eddermame en lækker spiller på en. Gareth Bale fik vi der. Okay, get in. Okay, en ordentlig angriber, og så kan draftet altså reddes. Lad os tage næste spiller en gang her. Skipper med det samme her. Går lidt til venstre. Går en lille smule til højre. Lidt mere til venstre igen. Og stop. Okay, de var så alle sammen skrald. Okay. Okay, jeg har en lille sjov ting, vi kan prøve. Vi kan se, jeg har fem spillere tilbage. Det, jeg kommer til at gøre noget, det er, jeg kommer til at tage ham her først. Så ham her, så ham her, så ham her, og så ham her. Og jeg kommer til at tage, altså den første her kommer til at tage den spiller, altså nummer 1 spiller. Her kommer til at tage nummer 2 spiller, nummer 3, nummer 4, nummer 5, hvis du forstår, hvad jeg mener. Jeg kommer til at gøre det hele vejen hen, så det bliver fuldstændig random, eller... Altså, det gør det i forvejen, men nu bliver det rigtig, rigtig... det kan ikke blive mere... Okay, ja. Det bliver rigtig sjovt, lad os sige det sådan. Starter med den første her. Altså, ja, det er jo teknisk set ikke blind, for jeg ved, hvem jeg ender på. Lad os bare tage den første her. Nummer 1 bliver det her, ligegyldigt hvad, så bliver det her nummer 1 spiller, og det bliver altså Javi Martinez, som, ja, der var ikke rigtig nogen af dem, der var så vilde alligevel. Det er fair nok, ham tager vi. Videre til nummer 2, det bliver nummer 2 spiller, ligegyldigt hvad. Vi får, okay, Fellaini i Scream. Hold kæft, et kort. Kan passe ind på nogen som helst måde? Nej, altså, ja, okay, I guess. Næste spiller her, det her bliver nummer 3 igen. Ligegyldigt hvad? Okay. Det her bliver ligegyldigt hvad? Nummer 4 spiller Musonda kunne være så vild at få. Vi ender med Elia, som ikke har 15 skills længere, for fuck's sake. Nå, han, ja, okay, han ender nok ikke med at komme på holdet alligevel, men vi tager ham. Og sidst, men ikke mindst, det er den sidste spiller ind på holdet, vi skal have. Og det her bliver altså nummer 5 ligegyldigt hvad? Springer over og... Oh my god. Oh my fucking god. Neymar, Ronaldo, Messi. De tre spillere i samme fucking valg. Og vi ender med at tage Alexis Sanchez. Oh my fucking god. Er det en joke? Nå, jamen... Okay, det må så være ham et eller andet sted. Han er teknisk set bedre end Son. Så get in my squad. Alright. Jeg tror, det her bliver det, vi kommer til at gå med. Holdet ser således ud. Det er nogenlunde sådan, at jeg kan få det bedste kemi ud af det. Jeg kan ikke
der er sikkert meget, man kan få lidt mere kemi ud af det, men det er ikke så forfærdeligt meget. Det var sådan lige, hvad jeg kunne squeeze det ud af det, hvis jeg står, hvad jeg mener. Det, jeg kommer til at gøre in-game, det er, at jeg kommer til at sætte Bale op i angrebet som en forreste spiller, så Cavani kommer ned på højre midt. Basically kommer til at gøre det her, så skifter jeg Cavani ud med, hvad jeg regner med. Højst sandsynligt bliver sådan. Så sætter jeg Amedo ind på venstre bak her, og så sætter jeg Fellaini ind på CM her, og skifter rundt på de her to. Basically. Eller måske bliver det Juan Mata ind i stedet for Koke. Det skal jeg faktisk lige have fundet ud af. Det bliver en af de to i hvert fald. Mata har 3 stjerner skills kun. Wow. Koke har 3 stjerner skills kun. Okay, shit. Jeg troede Mata stadig havde 4 stjerner skills. Fuck sake. Nå. I hvert fald, det bliver sådan, vi kommer til at gøre. Det her er altså vores hold. Det, ja. Ja, det er sgu fint. Altså, kan ikke sige så meget. Det, ja. Altså, hvad man forventet at blive en football fan? Jeg synes det blev okay. Holdet ser som sagt således ud, og lad os egentlig bare komme ind i første og nok også sidste kamp i den her episode. Come on, EA, bare smid mig op. Ja, kom EA, smid mig op mod det bedste hold, I kan finde, som I har gjort i alle andre episoder også. Ja tak. Fucking Team of the Group Stage, Neymar, Inform, Ronaldo, Striker og Bale. Og Inform De Bruyne, og Inform Kyle Walker også, og alle mulige andre Informs også. Amen. Det er jo dejligt. Here we go. Så er han igennem. Neymar brænder op. To be fair, jeg ville have brugt mig over det mål der, men jeg er simpelthen i sådan et humør i dag, hvor jeg tænker, fuck alt, jeg gider ikke at være sur på FIFA, så i stedet skal vi lige tage et øjeblik og bare appreciate, at det var et super godt mål, det der så. Godt mål. Rigtig godt mål. For fuck's sake. Here we go. Nej, men undskyld. Jeg er ikke sur. Neymar er sted. Og han er igennem. Og det er et fantastisk mål. Neymar, og han laver dab-jubelscenen også. Det er en rigtig flot, rigtig, rigtig flot mål. Men hvad der er endnu flottere ved det mål, det er den fantastiske, originale jubelscene. Det dab, som han laver bagefter, det er et super, super flot detalje og et perfekt prik over i'et på et rigtig flot mål. Så Ronaldo stod. Jeg kan desværre ikke få ham taklet der, og så, damn, så sparker han den sgu lige under med venstreskøjten og laver dab-jubelscenen. Sikke et mål af Ronaldo. 2000 years later. Oh well, sådan er det. Vi taber 4-0, og vi havde åbenbart 10 skud af 5 mål. Jeg kan ikke engang huske, vi havde de afslutninger. Mange af dem var så sikkert også meget ringe, og var slet ikke en af han er gået. Men fair nok, vi taber 4-0. Så er det to i fair. Jeg havde ikke forventet at gå videre overhovedet, så ja. Lad os egentlig bare få skaffet vores præmie med det samme. Lad os se, hvad vi får her. Starter med... Ja, lad os bare tage de to 5K-pakker først, se hvad vi får. Jeg gætter på, at vi ikke får en eneste rare. Det er faktisk... Ja, okay. Lad os bare lige tage dem sådan her. Vi får Zapata, Elm og Murillo. Okay. Og næste pakke her. Hvad får vi? Vi får... Oh my god. Bakis, El Ahmadi og Oikonomu. Oh my god. Det er jo... Jamen, det er jo helt ud. Jeg er helt ud af skid her. Nå, men fair nok. Kvikseler resten af lortet. Går videre til sidste pakke. Sølvtøjle pakke. Faktisk er vi pakket en inform på et tidspunkt. Gør vi så ikke den her gang. Får i stedet en... Rare målmand her. Kan vi vide, om vi får, når vi får en her fra Pro League? Og de kan ende med at gå for noget, faktisk. Vi får en her fra Ardis og fra den anden bedste franske liga. Ellers nogen specielt. Ikke lige, hvad jeg kan se af. Nej. Forløbet har været her, Pallesen, Rios, Kim Duhyuk, Dorti, Baradji, Mitrichev, Miguel, Villus, Bergognuk, Stikali, Buffel og Bergkic. Og ud af de navne, så var der sikkert et af dem, jeg har udtalt rigtigt, og det var Pallesen. Men okay, gemmer kortene i klubben. Og det er egentlig sjovt at tænke på, at jeg kan ikke vise jer holdene lige nu, fordi jeg ikke sat alle spillerne ind på osv., men det er egentlig lidt vildt at tænke på. Det eneste, altså
altså, som i de eneste rare spillere, jeg har, det er fra, det er sølvspillere. Jeg tror, det er 7-8 5K-bakker, og ikke i den eneste, ikke en eneste gang har jeg fået en rare guldspiller, men fair nok, sådan er det jo. Jamen, det bliver da meget sjovt i næste uge at skulle spille mod Opinji. Men anyways, sådan er det. Vi slutter altså sidste episode af således, og ja, hvilke hold jeg kommer til at stille op med, det kommer I til at se i næste episode selvfølgelig, når jeg spiller mod Opinji. Udover det, så er der sikkert at sige en tusind mange gange tak, fordi er det som alle sammen. Husk selvfølgelig som altid at tjekke Opinjis video ud. Der er link til den nede i beskrivelsen. Hvis I er nyt videoen, så glem selvfølgelig ikke at smide et like på den også. Subscribe, hvis I vil se mere. Og vi ses.